Hej alle sammen. I dag der skal jeg vise jer de her to topcoats fra CoolCos. En klar almindelig en og en matte en, som er helt ny. Jeg vil vise jer, hvordan de ser ud, og så vil jeg lige vise, hvad jeg har gjort inden. Jeg har lagt ud med en nail hardener, og så base coat, og selvfølgelig en nylak. Jeg har valgt kun at bruge et lag, fordi jeg synes, at CoolCos nylakker er så pigmenteret. Men hvis du synes, det kræver to lag, så gør du bare det. En anden ting, der er meget vigtig, inden vi putter vores topcoat på, det er, at din nylak den er helt tør. Så er vi klar til at putte topcoat på. Jeg vil starte med den matte. Og derefter den klare. Og her kan I se, hvordan det ser ud. På højre hånd en helt almindelig, klar, glossy topcoat. Og på venstre hånd er den helt mat. Det, der gør, at topcoat er så vigtigt for din nylak, det er, at det forlænger holdbarheden. Og det gør, at de har sværere ved at chippe ude i kanterne. Og så gør det selvfølgelig også, at din nylak enten forbliver glossy eller mat. Det var det for i dag. Kig med igen i morgen. Hej hej!